Hej, mit navn er John. Jeg er en tredjedel af musikpodcasten Indbegrebet af, og det her, det er 5 hurtige fra min samling. Processen, den kender I nok efterhånden. Jeg har Discogs-appen på min telefon. Jeg ryster den 5 gange og fortæller om de 5 ting fra min pladesamling, som den hiver frem. Dagens første ryst. Vi er ude i noget klassisk new wave. Elvis Costello and the Attractions Get Happy. Elvis Costellos, hvis jeg regner rigtigt, 5. studieplade. En ret spøjs en, fordi at det var lidt et eksperiment for ham med at prøve at se, hvor mange sange han kunne pakke ind på en enkelt vinylskive. Så der er 10 sange på hver side, og de går blæsende hurtigt, men der er bare masser af popbangers her på. Jeg tror højdepunktet for mig, det er nok åbningsnummeret I Can't Stand Up for Falling Down, som er et gammelt Sam and Dave nummer, som han lavede et cover af. Ryst nummer 2. Det bliver noget amerikansk sad dad rock. The National Sad Songs for Dirty Lovers. Jeg tror måske ikke, at nogen af dem var federe på det her tidspunkt, men underordnet energien, den var der. Det er deres anden studieplade, og det er en plade, som de ikke spiller sange live fra længere, har jeg indtrykket af. Altså, de spiller knap nok noget for Alligator længere, og det er deres bedste. Men der er nogle virkelig gode sange herpå, og første gang jeg så dem, hvilket var nede i Scandinavian Congress Center her i Aarhus, der spillede de Available herfra, og det var fandme et højdepunkt på koncerten. Det er et fucking godt nummer. Men i det hele taget, masser af gode sange på den her. Og en god tredje, det bliver amerikansk funk rock. For mine penge, det næstbedste Red Hot Chili Peppers album, Californication. Jeg tror, hvis man er på min alder, sandsynligheden for, at du har et eksemplar af den her, er ret høj. Den er spækket med hits, den har Scar Tissue, den har Other Side, den har titelnummeret, den har Around the World. Altså masser af fede numre på den her. Den har det samme problem, som mange Red Hot Chili Peppers plader har, lidt til den lange side i sidste ende, men der er bare så meget godt på, at man kan lidt tilgive dem for det. Vi ryster igen. Vi skal have noget cool amerikansk Riot Girl. Oh shit. Sleater-Kinney, Dig Her Out. Deres tredje studieplade, deres første dog, med trommeslageren Janet Weiss, som for mig at se var en sindssygt vigtig del af deres lyd, og det er også her, de virkelig begyndte at gøre et navn for sig selv. Det er en skam, hun ikke er med i bandet i øvrigt længere, men sådan kan det jo ske. Det her er måske den bedste Sleater-Kinney-plade. Den er spækket med rocknumre og også nogle enormt smukke numre. Altså One More Hour, der er en grund til, at det stadigvæk er en staple i deres koncerter. Hold kæft, et nummer. Men der er også numre på som Words and Guitar, Turn It On, titelnummeret. Og så Dance Song 97, som jeg ikke har indtryk af, er en kæmpe stor fanfavorit, men det er en af mine absolut yndlingsnumre med dem. Absolut en plade, man burde høre. Og dagens sidste, det bliver... Okay, fedt. Vi skal have noget britisk, tungt, men enormt smukt. Svalbard, When I Die, Will I Get Better. En af 2020's absolut bedste plader i min bog, og en, der blæste mig fuldstændig bagover, da jeg hørte den første gang. Den har nogle virkelig, virkelig rå tekster for sangerinden og lead-guitarist Serena Cherry. Hun har virkelig gravet dybt i sig selv for at hæve nogle ubehagelige følelser frem, men det gør også bare, at det er en plade, som man ikke kan lade være med at leve sig virkelig ind i. Så den kan gøre ondt at lytte til, men hold kæft, hvor er det smukt, og hvor er det stort, og hvor er det vredt. Det var 5 hurtige fra min samling. Tusind tak, fordi du har kigget med. Der er statistisk set meget snart et nyt afsnit af Indbegrebet af dit podcast feed, så hold øje med det. Og så ses vi en anden gang.